Ja, så skal jeg fortælle lidt om compliance. Og det er, borgerens evne til at efterkomme den givede ordination fra lægen. Og lige i det her tilfælde, der skal vi snakke om medicin. En god compliance, den opstår bedst, når der er en overensstemmelse mellem det faktiske ordineret behandling, som patienten er i. Men det er ikke nok bare at tage de piller, du får ordineret. Der er også de 7 A'er, som er den rigtige patient, det rigtige lægemiddel, den rigtige dosis, den rigtige form, den rigtige måde, det rigtige tidspunkt og den rigtige information. Og nu skal jeg lige miste den. Ja. Og det kræver jo så både instruktion, rådgivning og vejledning fra en sundhedsfaglig person. Og ting, der ligesom er bevist at forbedre folks compliance, det er psykoedukation og patientskoler, hvor folk de mødes, enten med ligestillede eller fagpersoner, hvor man kan få igen den her instruktion, rådgivning og vejledning, man har brug for i forhold til medicin og sygdomsmestring, eller inspiration og motivation til at tage sin medicin. Udover det, så kan det være hyppig mundtlig eller skriftlig kommunikation omkring vigtigheden i at tage sit medicin. Og ofte så kan ændringer i doseringsregimer og doseringer skal også være med til at gøre en verden til forskel for compliance. Og udover det, så opstår compliance bedst, når der er det her konkordance, som er samarbejde mellem personale og borgeren, hvor borgeren og personalet er i overensstemmelse omkring, hvordan behandlingen skal udføres, og borgerens erfaring med behandling spiller en meget naturlig rolle i den her proces, og derfor så bliver det jo også naturligt, at borgeren bliver en meget aktiv del af den her proces ved at få medicin og sin behandling. Ja. Ja, og så har vi begrebet non-compliance, og det er manglende overholdelse i forhold til compliance, hvor man overholder det, man har, altså ordineringen fra lægen. Vi har lavet sådan et lille skema. Det kan man så ikke lige se her. Det er lidt træls. Som ser sådan her ud. Nej, det gør det ikke helt rigtigt. Det kan være sådan her. Nej, det er faktisk træls. Vi sætter lige skemaet ind bagefter. Men under non-compliance, der kan man have nogle bevidste handlinger, men man kan også have nogle ubevidste handlinger. Nogle bevidste handlinger, det kan være, at man ikke lige får indløst en recept på noget medicin, så man ikke har noget medicin, og derfor ikke kan tage det. Det kan også være, at man holder pause for medicin. Det kan være, hvis man tænker, nej, jeg kan blive afhængig af det her middel, så jeg vælger lige uden for lægens godkendelse, at lige holde en pause, eller bare lige springe et par doser over. Eller omvendt kan man også tage nogle ekstra dosis uden samråd med lægen. Det er non-compliance. Det kan også være ubevidste handlinger. At man for eksempel, nu skal vi ud og arbejde med psykisk syge, der er nogen, der har enten koncentrationsbesvær, eller har måske problemer med uopmærksomhed. Så det kan være den forkerte tablet, man kommer til at tage. Det kan også være, at man glemmer at tage medicinen af personlige årsager. Og at så kan det også være forskellige tidspunkter, hvis man for eksempel lige skal sove lidt længe, eller er i byen, og så ikke kommer til at tage medicin på det tidspunkt, lægen har ordineret. Så ud af det kan der komme rigtig, rigtig mange utilsigtede hændelser. Det her, det sker typiske risikogrupper, det er tit mennesker med psykisk sygdom, hvor at der er polyfarmaci indover. Det kan være en manglende sygdomsindsigt eller sygdomserkendelse, eller man har nogle kognitive forstyrrelser, som man simpelthen ikke får taget sin medicin eller fulgt lægens ordinering. Ja, det var non-compliance.
Ja. Så vi viser lige skemaet bagefter. Altså sender vi en film med det. Ja. Hej Line, hygge hej.